du skulle tro, kom ned, når du. Jeg lige stikke med højre. What the fuck is happening here? Der er den skuffede størninger. Det ser sgu umuligt ud. Også. Ikke? Hvad laver du? Jeg vidste ikke, hvad hastighed ej, du sagde på et navn. Sejt. Jeg ved bare, at jeg går sin